mấy cái thứ tính là đáng hoàng à. Bex, lad os bare køre på for rum. Kom igen. Spil nu lige op på hende, når hun står stille.
Det er jo sådan set ikke overstået at overveje sig nu, det var, men kan der komme. Det kunne jo en dobbelt ikke rigtigt. Tag løbet! Tag løbet, Selvfølgelig! Det er så skulle de også få til det.
godt, Julie! Jeg skal lige have den genstart, men så kommer jeg lige og spørger. Ja. Rolig, Helle! Helle, det er derude! Så nogle gange, så vil den ikke lige, så skal man lige gå ind igen. Hvad giver det? Hvad giver det mere end øl i bussen? Hvad giver det? Så bliver Frederik en øl i bussen, hvis vi har givet til. Jeg køber også, at vi har fået det. Kom afsted, Bæks, du ligger for langt i bagbanen. De er ikke op, pas på. Der er ikke nogen der. Dårlig bold. Pivhammer, dårlig bold. Kom nu! Hvad siger du så?
Thank you.
Godt se det, Vælste, det der. Kom igen. Yeah.
Søren, godt presset, Bæk. Åh, vi skal lige have en mere. Så kom tur. Nu så en W i venstre kant. Vi lige over højre kant. Bagrum, nu vender op positionsafleverende. Det er helt forstået. Det er helt forstået. Det er helt forstået.
En med frem. Julie, gå med frem. Gå med frem. Bex. Bex er ventet. Emilie, hold dig igen her. Op her. Der er, kom ind i rummet. Kom ind i flammen derinde. Kom ind af. Tak til at samle op. Længere ind af. Længere ind af. Her. Fem mand hjemme. Passe!
Det er
hjem ind, jeg kom nu, piger. I skal hjem ind, jeg kom nu. I skal hjem ind, jeg kom nu. Der er mistet den. Hjælp med kvælden. Kamp er herude på din plads. Sådan. Godt kæmpe det. Kæmpe det, piger.